Jeg er meget privilegeret over at kunne byde så mange dygtige mennesker velkommen, som har innovationshøjden i forhold til at finde på de gode tiltag på det sociale område, og også professionalismen til at udføre det på en ordentlig måde, sådan så det hjælper dem, vi gerne vil hjælpe. Ideen med den her camp for bedre social forebyggelse var egentlig at samle nogle af de gode folk, som arbejder med tiltag, som skal forebygge social eksklusion. Noget af det, vi hører fra mange af dem, som vi har samarbejdet med på forskellige vis, det er, at de synes, de mangler lidt et forum, hvor de kan mødes og diskutere lidt på tværs, dele erfaringer, have noget tid koncentreret til at diskutere udvikling af nye løsninger. Folk, der har arbejdet med det her i 40 år, har den der samme gå på mod og den der begejstring over at se noget, der virker, og se noget, som er gjort på en ny og interessant og spændende måde, som så virkelig har en effekt. Og det er jo det, vi også gerne vil være med til. Vi er klar over, at vores rolle er ikke at gøre det, som man har gjort hele tiden, men måske være med til at hjælpe nogen til at finde nogle nye modeller og finde nogle nye opgaver. Og det er der mange muligheder for. Jeg synes, det er enormt interessant at kunne mødes med mennesker, som kommer fra forskellige baggrunde, men som jo har nøjagtig samme udfordring, som jeg også ser. Der sker en brydning, og der er lige pludselig nogle nye blikke, der kommer på det, man selv siger. Og man kan lige pludselig høre, at nogle af de ord, man bruger, bliver forstået på en anden måde. Man sidder jo tit i sit eget klokketårn og sidder og udveksler idéer, og nogle gange snakker man selvfølgelig også med andre om, hvordan man kan koordinere. Men når man samler alle, så sker der altså noget, der bliver udløst en form for energi, og man kan hele tiden bringe nye aspekter ind i debatten, og derfor bliver debatten meget mere nærværende og også rigtig meget mere visionær. Det har været interessant, at der faktisk jo ikke har været en mulighed for lige også at skulle klare en e-mail eller gå et andet sted hen, men faktisk at være buret inde og kunne koncentrere sig om den der samtale, som netop så også bliver kontinuerlig og begynder at få sådan en tykkere rød tråd gennem sådan et forløb her. Og pludselig går der nogle ting op for mig for eksempel. Jeg tænker, her er der noget, som er vigtigt og måske er et rigtig, rigtig skifte i måden, jeg skal se på en samfundsudvikling på. Og det har været meget, meget gavnligt for mig. Der sker også det, at man får brug eller tid til at netværke lidt og få talt lige en halv time med nogen, som man altså ikke har talt med, fordi de i en form for fælles debat siger noget, som man synes, hov, det lyder spændende, det må jeg høre noget mere om. Der kunne måske være nogle relationer, og jeg kan da også sige, at jeg har da også fået nogle kontakter og drøftet nogle ting, og måske kan vi lave noget samarbejde, måske kan vi bare inspirere hinanden til at bygge bro mellem nogle ting, og det i sig selv er jo meget givende. Der er både mennesker, jeg bliver nødt til at høre mere fra, og også nogle, jeg bliver nødt til at komme ud og besøge. Jeg synes, at det var et fantastisk inspirerende møde, og jeg synes, at det var en helt fantastisk energi, der var i lokalet. Så jeg er bestemt ikke færdig med det her møde.